spil. Det er et spil, som du aldrig nogensinde vil klemme. Det, der sidder fast på hjertet, som alle gangster skal igennem for at kun kunne være rigtig gangster. Hvad fed spil, mand. Ja, man. Du skal ikke bare sige ja, hvis det er fordi, du ikke tør. Du skal virkelig mene, at du godt tør også så spille det. Jeg turde godt, mand. 100% sikker? 100% sikker. Okay. Hvor skal vi spille det hen? Vi er på vej derhen af nu. Er det kun os to? Kun os to, og der er ingen andre. Men det som det hele det drejer sig om, det er en battle. Det er en duel kun mellem os to gangster, fordi vi er de sidste her i hele verden. Okay? Battle. Sæt dig over på den der side af bordet derovre. Okay, læg din våben op på bordet. Nu er du 100% sikker på, at du godt tør, ikke? Selvfølgelig. Du er 100% sikker. Ja, 100% sikker. Det er noget, vi kalder for vennespil her i vores omkreds. Vi starter med at lægge kortene ud sådan her. Du må ikke blive bange, hvis der pludselig kommer et får eller et fjernsyn frem, vel? Og du har ikke nogen brancher. Du er 100% sikker på, at du godt tør. Ja, 100%. Du starter. Bedre end emmer på her. Sådan er der bare det. Så er det mig. Og den her. Så. Pis, mand. Det er mig. Er du parat? Ja. Du fik pengene, mand. Yes! Er du syg? Jeg er rig nu. Nu vil de... Det var et her sygt spil, ikke? Totalt sygt spil. Jeg sagde, at det kun var for de sygeste gangster. Fuck, man. Det var ordentligt sygt, det Det her. var ordentligt sygt, mand. Ja. Vi skal have pakket fat i nogle meget vigtige papirer. Hvor er de henne? Vi skal ind i det her hus her. Men sørg for, at du ikke bliver opdaget. Okay? Okay. De hemmelige papirer, vi skal finde. Jeg tror, jeg har fundet. Jeg har fundet papirer.
Det er de papirer, jeg mener. Ordentlig tisse. Ja, det er de papirer, man. Papirer. Hvis jeg har en bagnummer. Ja, det er noget. Den skide der efter mig kraftigt. Nu skal vi ned på kontoret i papir og vise det til chefen, okay? Ja. Hvad hvis chef ikke er der? Hvis chefen ikke er der, så er vi bare selv kigge på. Husk, kraftæl mig, hvorfor du lægger på det bord? Hvis der kommer en, mand! Ja, mand, så Jeg tog er det hele! Og vennerspil, nej! Nu vil han på chefs kontor, hvis chef ikke er der, Du tager roligt nu! Fordi der ikke kommer nogen. Gå ud nu. Ud! Hvad fanden laver du? I den her sok, det er ikke bare en normal sok. Hvad er det så? Det er en musikalsk sok. Prøv her. Har du hørt sådan en før? Sådan en, hvad Du hører nu. Det lyder som min mor. Men den her også til andre ting. Så. Hvis chef kommer. Chef, han er derinde. Chef derinde. Jamen, hvis chef han overhovedet er der. Jeg tror ikke, han er der. Det er også den chefens kontor, der er. Ja, så skal vi stille. Kommer nu. Så stille, hvis chef kommer, og vi får overvåget. Vi går op og kigger på den blad. Du kommer op og overvåget. Ja. Luk nu, mand. Luk nu, mand. Hvor de lover med dig. Du går først, fordi du er øverst. Hvad fanden, jeg turde ikke gå ned. Jo, kom med ned! Okay, jeg sidder først derinde. Og hvis du har lyst til at prøve et andet spil, ikke? Det er et, der hedder Fang Bunden. Okay.